Hej og velkommen til endnu en video, hvor jeg stiller nogle spørgsmål til flyvevåbnet. De er altså flinke at svare på dem. Jeg har lavet en anden video, hvor der også er spørgsmål til flyvevåbnet, primært omkring F-16, eller ja, hvor de må flyve hen og sådan noget, og hvordan de må flyve. Jeg har så brugt en halv års tid på at samle nogle spørgsmål ind, som jeg ikke lige synes, jeg kunne finde svar på rundt omkring, og nogle gange så finder man svarene på et eller andet sted, som man ikke har noget tiltro til, og så er det så lidt, ja, man hører så meget, og halvdelen er løgn, og resten passer ikke. Så jeg tænkte, hvorfor ikke gå direkte til kilden, og så spørge dem. Så. Der var en dag for ikke så længe siden, 14 dage siden eller sådan noget, der kom de meget, meget lavt hen over mit område her. Jeg mistænker lidt, at jeg bor i et lavt flyvningstræningsområde. Og det gør med den begrundelse, at de kommer rigtig lavt over. Og det må de kun i lavt flyvningstræningsområder. Og det kommer der lidt mere om i spørgsmålet. Billederne her, det er nogle af to den dag, og kvaliteten er det, de nogle gange er, når man står på skyggesiden, og man ikke har tid til at lave nogen indstilling eller noget, fordi man ved aldrig nogensinde, om de kommer bare forbi én gang, eller om de bliver i området lidt. De var i området i hvad var det, 20 minutter, halv time eller sådan noget, hvor de fløj rundt, og de kom ikke direkte hen over bebyggelsen, men de kom lige udenom, altså 500 meter udenom det, man vil kalde området. Men de kom meget tæt på. Så her er en, der kommer mod syd. Og der er faktisk noget, man lægger mærke til næsen. Normalt så er den radomen, den er malet grå på nogle af dem, man normalt ser. Og her er den sort. Og det betyder, det indikerer en bestemt type. Det kommer lidt mere ind på. Og så kan man på den måde, så kan man som udgangspunkt sige, hvilken udgave og hvilken blok, altså både hvad fly det er og hvad udgave flyen, og så hvad modifikation flyene har, bare ved at se på radomen til en vis punkt. Og her kommer den henover. Det er et træ, jeg står cirka 30 meter fra træet af, og der kommer den henover. Godt nok skal man tænke på, at der er noget, der hedder perspektiv. Og det snyder det, kan du, hvis man vil, så kan man få på at bedrage med det. Men det her, det er altså lavt hen. Det træ, det er cirka lige 15-20 meter højt eller sådan noget. Så nej, flyet kommer ikke i 15-20 meter. Men når man tænker på, at træet er cirka 15-20 meter højt, og jeg står omkring 20 meter fra den, så kan man regne ud med en vinkel, og så kan man regne ud cirka, hvor langt ned flyet egentlig var. Og jeg ved ikke, om han sidder og kigger hen på mig, men du kan se selv visiret, det peger her hen imod. Det vil passe meget fint med, at han kigger hen mod de huse, der ligger her i mit område. Vi ligger en, hvad ligger der, 10-15 huse i en klump. Det vil passe meget godt, at han kigger her hen imod. Og igen, sort radom. Her er den igen, der er den lige kommet forbi træet. Så der kan man se med 300 gallon droptanken der. Og læg mærke til bird sliceren. antennen, der sidder fire antenner her foran canopyet. Og der er IFF'en, antennen også. Og det er også noget med de antenner der, der indikerer, hvilken udgave det er. Jeg har en bog specifikt om F-16 og så godt som hver eneste udgave og modifikation af F-16, der er. Så det må jeg lige være svaret skyldig på. Og den der, det er ikke den samme. Jo, det er den samme fly, men senere. Så der kom den hen stille og roligt, og så drejede den fra. Og den kom simpelthen med motoren så meget tomgang, så den fløjtede mere, end den brølede. Så. Nå, det var billederne. Så til spørgsmålene.
Spørgsmål 1. I min tidligere henvendelse nævnes der, at vores F-16 flåde er opdelt i to software-hub-konfigurationer. Jeg går ud fra, at der menes de forskellige blocks. Hvilke to konfigurationer er der præcis tale om der, og hvad er de markante forskelle på de to konfigurationer? Flyvevåbens svar. Flyvevåbens F-16 fly findes i to forskellige grundkonfigurationer, blok 10 og blok 15. Blok 10 har visse operative begrænsninger i forhold til blok 15 fly, herunder at de blandt andet ikke kan konfigureres med lightning pod. Lightning pod, det er en pod, du ser på luftindtaget, og det hedder luftindtag og ikke luftindsugning. Jeg mener, den sidder på venstre luftindtag, den sidder her. Nogen kalder det forkenden, fordi det er en mund, og så, ja. Men den sidder her, så, og de fly, der har lightning potten på, plus grå næse, det er faktisk dem, jeg ser oftest. Hvis jeg husker rigtigt, så er det her en blok 10 F-16. F-16 AM blok 10. F-16 A, fordi det var den første udgave af flyet, og M for MLU, Midlife Update, og blok 10. Blok 10 og Midlife Update er to forskellige tekniske grader, eller niveauer, hvis man vil sige det. Men hvis jeg husker rigtigt, så er det en blok 10, en af de ældre, mindst avancerede F-16'er. Spørgsmål 2. Der nævnes også, at lavflyvningstræning generelt må foretages ned til 500 fod, men på udvalgte prædefinerede og godkendte ruter kan foretages ned til 300 fod. Er de ruter, skorstreg områder, fast anlagt i landet, og kan man få oplyst, om man bor i en lavflyvningstræningsområde, eller er ruterne dynamisk afhængig af træningsbehovet? Flyvevåben svarer. De anførte 300 fods ruter i gåseøjne er placeret i det vestlige Jylland, her omkring, hvor befolkningstætheden er lav. Ruterne tilpasses løbende for at imødekomme flyvevåbens træningsbehov og for at tilgodese en rimelig fordeling af støjbelastning. Det forklarer, hvorfor der sidste gang jeg så dem kom så lavt, hvor det var danske fly. Det var sidste år, i september-oktober måned, mener det er, så over et halvt år siden. Så jeg vil mene om, nu er jeg selvfølgelig bare, fordi jeg godt kan lide fly, men jeg vil aldrig nogensinde kunne bo i nærheden af en lufthavn, fordi det gider jeg ikke høre på så mange gange. Men hvis man 20 minutter, en gang hver halvt år, det skulle jeg, og det er inden for arbejdstiden, det var om formiddagen det her, en fredag formiddag ved en 10-tiden, 10:30-tiden. Det vil jeg mene, det kan vi alle holde ud og høre på. Så længe det ikke er hver fredag kl. 11 om aftenen, eller mandag aften kl. 11, så skal det nok gå. Det synes jeg i hvert fald. Spørgsmål 3. Hvilke begrænsninger er der for brug af efterbrænder over land? Svar. Efterbrænder må normalt ikke anvendes under 5.000 fod over land. Der er dog visse undtagelser herunder, blandt andet i forbindelse med start- og demonstrationsflyvninger, samt i forbindelse med manøvrer på militære flyvestationer og skydeområder. Så inden for lufthavnens område, der må de bruge den, og hvis der er en demonstrationsflyvning, så må de også bruge den under 5.000 fod. 5.000 fod, en fod, eller en meter, det er 3 fod. Så for at få 5.000 fod i menneskemål, så skal man dividere det med 3. Så jeg vil sige omkring 1.700 meter. Der må de som udgangspunkt ikke bruge efterbrænder. Men det er også rimelig langt op, synes jeg. Men selvfølgelig, det er noget med, det larmer, når de bruger sådan en. Så det kan jeg godt forstå. Spørgsmål 4. Må der bruges flares over land, og må der bruges chaff i luftrummet? Lige til at forklare. Flares, det er dem, de smider af for at vildlede varmesøgende missiler.
det er dem, der ligesom, det er noget, der brænder, der falder ud bagved. Og chaff, det er ganske enkelt sølvpapir. Den første udgave af chaff var ganske almindelig sølvpapir, som du har over i køkkenskuffen. Chaff bruges, eller lige nu, der chaff, det kan du bedst sammenligne med en pensel. En sådan en bred pensel. Hårene på en pensel. Så vidt jeg forstod, så er det noget med tykkelsen, eller også er det længden på de hår, der afgør, hvad frekvens af radar, de skal jamme. Det jeg kan se på nogle gamle dokumentarer og nye dokumentarer også og sådan noget, det er, at måden de jammer på, det er, at der sidder en og kigger på en radarskærm, han ser en prik, der flyver. Når han smider chaff af, så lige pludselig er der mange prikker omkring, så han ved ikke, hvad for en af prikken, der er flyet. Afhængig af, hvad radar det er, og hvad frekvens og bølgelængde det kører på, så er jammingens effekten varierende. Så. Og du kan også bruge elektronisk jamming. Så kan du sige lige nøjagtigt præcis den frekvens, så du kan jamme helt hen over et land, uden at forstyrre radio, tv og mobilsignaler og sådan noget. Flyvåben svarer. Der må normalt ikke kastes flares over land. Der er dog visse undtagelser, herunder blandt andet demonstrationsflyvninger og ved øvelser over militære skydeområder. Chaff må normalt kun anvendes i tildelt luftrum, således at det ikke forstyrrer den civile lufttrafik. Okay, så de må gerne bruge chaff over land, men kun i tildelt luftrum. Og tildelt luftrum, det er en meget vag og bred beskrivelse, for det må de gerne nogen steder, men det it depends. Så og der står det nemlig også, at så det ikke forstyrrer den civile lufttrafik. Man skal jo tænke på, at der kommer noget fysisk materiale ud, for at civil lufttrafik ikke får det ind i motorerne, og for at det ikke forstyrrer de civile radar, fordi det kan blive katastrofalt, hvis de bliver forstyrret, de radar. Spørgsmål 5. På de enkeltsædet og tosædet F-16 står der henholdsvis E, og så et nummer, og ET, og et nummer. Hvad står bogstavet og tallet for? Flyvåben svarer. Siden 1960 har alle danske fly fået tildelt et type bogstav. F-16 fik bogstavet E, der blev ledig ved udfasning af Hunter i 1974. ET er trænerversionen af F-16, parentes E, og så understreget T for træner. Bogstavet E har ikke nogen særlig betydning, ud over bare at være type bogstav. Det er typisk forsvaret. Tallet er de tre sidste fra flyenes amerikanske serienummer. Så E, der står bare E, fordi det gør det bare. Og T, det er selvfølgelig for træner. Der er nogen, der mener, det er tandem, det står for. Det vil være en lige så, det vil faktisk være en mere teknisk korrekt beskrivelse. Men T står for træner og ikke tandem. Og tallene er de tre sidste fra flyens amerikanske serienummer. Det er faktisk lidt interessant, fordi hvis man så går ind og ser på produktionslister, hvor gammel flyen er og sådan noget, så kan man bruge de tre sidste numre, med mindre at de bliver genbrugt i nogle andre portioner af fly, der er blevet lavet. Spørgsmål 6. Står afvisningsberedskabet altid på jorden i Skrydstrup og går først i luften, når behovet opstår, eller er det en flyvende-stående patrulje? Flyvevåbnet svarer. Afvisningsberedskabet på Skrydstrup har forskellige beredskabsgrader afhængig af den aktuelle situation. Beredskabsgraden afgør, om flyene står klar på jorden eller i luften. Okay. Jamen, det giver også god mening, at der er ingen grund til at brænde brændstof af, hvis der ikke kommer en bandit. Spørgsmål 7. Kan laseren i Lightning G4 brænde af, altså er det begrænset på kontinuerlig brug af laseren? Flyvevåben svarer. Laseren i Lightning G4 er teknisk beskyttet mod, eller hvad det skulle stå, mod overophedning. Parentes afbrydes automatisk, hvis overophedning opstår efter lang tids kontinuerlig brug. Okay, så det kan ikke lade sig gøre. Den slukker simpelthen for den.
Der står så selvfølgelig ikke, hvor lang tid, men jeg kunne forestille mig, at vi snakker minimum et minut. Fordi når du er langt op og smider en bombe, altså det kan godt tage et stykke tid, før den lander. Så jeg går ud fra et gæt, altså minimum et minut. Spørgsmål 8. Har jeg ret i, at laserstyret våben kommunicerer laseren med en bestemt kode? Altså at hver fly kan kaste og guide LGB'er, det er laser guided bombs, laserstyrede bomber, uden at forstyrre andre flys lignende indsættelse, eller en som laser og en som kaster. I så fald kan piloten ændre bombens laserkode, eller er det kun jordpersonale, der kan det? Flyvåben svarer. Et laserstyret våben er programmeret til at styre mod en specifik kode. Afhængig af våbentype skal denne programmering ske eksternt på jorden før start, eller på nyere våbentyper fleksibel via pilotens bordflade i cockpittet. Okay, så afhængig af våbentypen, så skal koden programmeres på jorden, eller piloten han kan gøre det løbende op i cockpittet. At piloten kan gøre det løbende op i cockpittet, kunne jeg forestille mig, vil være rigtig, rigtig lækkert, fordi så kan piloten støtte jordpersonel, eller dem på jorden, der har brug for at hjælpe dem, uanset hvad kode de nu engang bruger. Og så kan han ændre det op i cockpittet. Det var faktisk ret smart. Spørgsmål 9. Hvor stammer traditionen angående piloternes tre bogstaver kaldenavn fra, og hvordan sammensættes ens kaldenavn? Flyvåben svarer. Traditionen med pilotnavne med tre bogstaver stammer fra Sverige. Det var piloter, der gjorde tjeneste ved den danske brigades flyverstyrker under 2. verdenskrig, som tog skikken med hjem og introducerede den ved flyveskolen på Havnø. Kaldenavnet sættes sammen af tre bogstaver fra ens borgerlige navn på en måde, så navnet kan udtales. Okay, jeg hedder Brian, så jeg kunne forestille mig, at det var B-R-I. Det kan du udtale, og det kan du høre, at det er det, jeg vil udtale. Det er meget fonetisk. Spørgsmål 10. Hvordan finder man ud af, hvem der skal være kampflypilot, Hercules eller helikopterpilot? Får alle den samme grundtræning, hvorefter man så, efter pilotens eget ønske, kan søge mod en bestemt type, og kan man ændre type, kampfly, transport, helikopter undervejs i sin karriere? Flyvevåben svarer. Alle forsvarspiloter gennemgår samme militære grunduddannelse. På flyveskolen udvælges kadetterne til de forskellige platforme. Det sker på baggrund af forsvarets aktuelle behov og, så vidt det er muligt, den enkeltes ønske. Det er muligt at ændre type undervejs i karrieren. Okay, det er faktisk ret spændende, fordi så kunne man jo møde en gammel rotte, som egentlig både kan flyve F-16 og Hercules og flyve helikopter. I teorien. Spørgsmål 11. Har vores helikopter mulighed for tungere anden bevæbning end maskingevær og TMG, tungt maskingevær? Jeg mener, at vores Fennec havde tog panserværnsraket kapabilitet, da vi fik den. Flyvevåben svarer. Teknisk kan forsvaret Seahawk helikopter opgraderes til at kunne bære torpedoer og eventuelle missiler. Som det fremgår af aftaler på forsvarsområdet 2018-2023, ønskes der en kapacitet til at kunne gennemføre ubådsbekæmpelse. Dette kunne eventuelt opnås ved at anskaffe torpedo til Seahawk. Okay. Jamen, ja, så ved vi det. Men svarer ikke rigtigt på, om Fennec stadigvæk kan bruge tog panserværnsraket. Jeg har ikke set dem med tog panserværnsraket i mange år. Om det er fordi, at der egentlig ikke rigtig var brug for systemet, så man valgte at pakke det væk og smide det i mølpose, eller helt fjernet muligheden for det, det ved jeg ikke. Så det er jo egentlig det, jeg havde håbet på at kunne få lidt svar på der, men ja, sådan det. Men i hvert fald tak til
major Claus Bowet, chefen for ledelsessektionen. Så okay, jamen så ved vi det. Super. Jamen jeg håber at det at du også fik svar på lidt der. Specielt det med F-16 med de forskellige blocks. Jeg har en bog jeg lige skal læse lidt i, så for at få nærmere defineret med de forskellige blocks. Men jeg mener at blok 10 har den sort radar radome, eller radome hedder det jo bare, og blok 15 har den grå. Så men jeg ved ikke om det er unikt, eller om, hvis de nu havde en næsgel, ikke? Det har man jo. Om det er sådan noget man kan sætte på eller noget. Så ja, men det var det. Tak fordi du så med. Hej.